Hej folkens, så er det tid til endnu en episode af Linux Lørdag. Og i den her episode, der vil jeg kigge på gaming på Linux, og er det overhovedet muligt at spille spil på Linux? Først og fremmest, det er muligt at spille på Linux. Lige her, der har jeg noget, der hedder PopOS. Det er det, jeg har installeret på den her computer. Men jeg har så også installeret et spil, der hedder Prince of Persia. Hvor fanden har jeg gjort det spil? Det er den her version. Det er det her spil. Det er den version af Prince of Persia, som jeg har installeret på computeren. Og som I kan se, så er der et lille skrivebordsikon her. Når jeg klikker på det, så skulle den gerne starte op med spillet. Hvor er der ikke lyd på? Skulle jeg gerne... Nå, det er derfor. Goddammit. Grunden til, at jeg optager skærmen, er fordi alternativet er følgende. Lost our way out of here. If we can't keep above the corruption, we'll lose more than that. Så det er lidt forståeligt, at jeg optager skærmen i stedet for, ikke også? Men i hvert fald her på skrivebordet, der er det her ikon for Prince of Persia. Og når jeg klikker på det, så skulle den gerne starte et spil. Goddammit, det crashede. Og det er fordi, at jeg bruger noget, der hedder Play on Linux. Det er nemlig fordi, at på Linux, man kan ikke spille Windows-spil på Linux. Derfor så bruger man noget, der hedder Wine. Og Play on Linux, det er simpelthen et program, der gør det nemmere at installere Windows-programmer på sin Linux-computer. Men ja, vi prøver igen. Det skal nok lykkes. Lige nu, der er der opstået et lille problem, og det er, at nogle gange så virker tastaturet ikke helt, men for det meste så plejer jeg at kunne løse problemet ved at gøre det følgende.
Så virker musen og helt skidtet. Og jeg kan også bevæge mig. Bum bum. Hvis jeg gør det sådan lidt vildt her, så der kan man måske se lidt, at der kommer måske nogle små sådan hiccups, eller det ikke kører helt flydende. Men lige nu, der går det faktisk sådan rimelig okay. Men som I kan se, det er muligt at spille på Linux. Det er måske ikke 100% perfekt endnu, men jeg tror, det kommer med tiden. Og en anden ting er også, at vi skal også lige tænke over, at min computer, den er rimelig gammel. Altså, jeg kører DDR2 RAM. DDR2. I dag, der har vi jo DDR3 og 4 RAM-typer. Og jeg tror heller ikke, min CPU, den er særlig god heller. Så det er måske også en forklaring på, hvorfor det ikke gik helt super godt med at spille på den der. Men prøv at forestille jer, hvis I måske installerer Linux på jeres computer, hvor godt det så kan køre ved jer. En anden god ting ved Linux, det er også det der med, at det fylder ikke særlig meget. Du kan finde distributioner på de der, under 1 gigabyte kan nogle distributioner fylde. Jeg ved ikke lige, hvor meget Windows fylder for tiden. Jeg tror, det er der omkring de der 2 gigabyte, måske mere, 4. Fylder det 4 gigabyte lige for tiden? Jeg er sgu lidt usikker. Så det kan faktisk være, at det kan være en god hjælp for gaming-oplevelsen, hvis man bruger Linux i stedet for. Men prøv eventuelt at eksperimentere lidt med det. Jeg gamer derude. Prøv at se, om det virker, eller om det bare stadigvæk er, det er forfærdeligt. En sidste ting, jeg også lige vil gøre opmærksom på, det er, at Steam, dem der udvikler spil og sådan noget der, de har udviklet deres egen Steam-klient til Linux. Så hvis man for eksempel spiller spil som Warframe og lignende, så kan man få adgang til dem igennem Steam. Det man bare lige skal være opmærksom på, det er, at det er ikke alle spil på Steam, som man kan spille igennem den her Steam-klient. Men det er noget Steam, de arbejder på. De har for eksempel udviklet noget, der hedder Proton, som er et specielt ligesom system, der kører i den her Steam-klient, som gør, at du kan spille dine spil, dine Windows-spil og sådan noget, du har liggende på dit Steam-library. Det kan du komme til at spille igennem den her Steam-klient på Linux.
For at anvende Proton, der skal I ind på Steam-klienten, så skal I op under indstillinger eller settings, og så skal I ind på det, der hedder Steam Play. Og inde på Steam Play, der er det, I kan slå det her Proton der, det kan I slå til, og gøre sådan så, at jeres Windows-spiller lignende, de kan køre på jeres Linux-computer. Men ja, prøv eventuelt at lege lidt rundt med det. Men igen, det er ikke helt perfekt endnu, men jeg tænker lidt, at Steam de fortsætter med at arbejde på det, og over tiden, så vil det også blive bedre. Så hvis du som gamer har mod på at prøve Steam på Linux, og eventuelt se, hvor godt du kan få spillene til at køre på Linux, jamen så prøv. Så prøv at se, hvad der sker. Men ja, folkens, det var alt for den her udgave af Linux Lørdag. Håber, I kunne bruge det til noget. Ses.